Nu. Det her har jeg så pladet mig om i 40 dage eller sådan noget. Det er faktisk kun en dag. Men jeg skal prøve det her spil, der hedder FIFA Meme. Jeg har aldrig set det før. Loki, det er ikke hvor jeg er henne i verden. Jeg var hjemme, men jeg har aldrig set det her før i mit liv. Så lad os bare gøre det her shit. Ja. Den 4. juli 1946. Salvador here will guide you through the tutorial. What the fuck? Hola. Yeah, hi bro. Soy Hello, secretamente I will un be your friendly dictador guide throughout fascista. the game. To begin, use... Ja, okay. Hvad sker der? Hvad sker der? Si llegas al verdadero final, me encontrarás allí. Oh shit. Ej. Det skal da meget easy, det her. Kom nu. Jeg bare løber det. Så... Vine a advertirte que hay más en este juego de lo que parece. Hay múltiples finales y si no tienes cuidado, tu copia del juego se destruirá por completo. What the fuck, bro, motherfucker? Det fattede vi godt, hvad han sagde jo, obviously. The first actual map of the game. Good luck. Have fun. Good luck, have fun. Alright. You died a stupid death. Jeg døde en stupid død, sagde jeg lige. Vi skal til højre, gutter. Lad os gøre det her. Shit. Vi er Jesus. Hvad fuck er det her? I keep getting hurt and I need... No. Ej! Fuck. Vi kører videre. Det var obviously meningen. Så går vi til højre den gang. Det er easy. Kom nu. Det er next level. Her skal bare blive cool, eller hvad? Prøv lige igen. Det er jo simpelt hop, det der led, ikke? Det er bare hop. Prøv en gang til. Måske skal vi time. Jeg tror, det er det handler om i det her spil. Ja, så er det. Come now. You really should have seen that coming. What the f***? Så scammer den mig bare. Altså, spillet straffer mig, når jeg har klaret noget godt. Hvordan fuck giver det mening? Nu gør vi det shit igen. Vi bliver ved med at gøre det her. Vi bliver ved med at gøre det her. Nu er jeg try ham. Ej! Kom nu lidt. Det spillet straffer mig ikke alligevel. Det hjælper mig faktisk. Kom nu. Det gælder vi bare. You were impaled by a flying bed of spikes. Hvorfor skal den sige, hvordan den er døde? Det var slet ikke fordi, jeg opdagede det til at starte med. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg den anden vej, eller? Hvad fanden skal jeg gøre? Så er det 200 IQ. Det vidste vi godt, by the way. Eller jeg vidste det godt. Men for helvede. Nu tror jeg. Nej! Careful. You should really watch your step. Watch your step. Hvis jeg er lidt træt, så er det fordi, jeg er lidt af i skole, så jeg siger ikke så meget, som jeg plejer at gøre. Der er ikke så meget energi, men jeg prøver at holde den kørende. Det er jo simpelt hop, det der led, ikke? Det er bare hop. Hvis jeg bare nu gør det stille og roligt, så kan jeg være, der ikke ser mig. Gjorde det? Parkour! Hvad? Kom nu, mand. Jeg ved ikke engang gøre noget. Easy as fuck in this shit. Fucking. Hej. I have something I need to tell you. Okay, hvad vil du sige? And for both legal and personal reasons, I'm going to be... Så spillet har sagt det, den skal sige til mig. If you want to apologize if you're in the middle of something might happen. I need to show you after. Okay. Skal jeg på date og sådan noget? Kom nu. Det er godt. Let's go, shit. Oh, beware of spiders, by the way. Hvis du ser, jeg er så ligeglad, at jeg ikke engang får et chok. Der er sådan en streg her, har jeg mærket. Hvad fuck sker der? Hvad sker der? Bro, fuck. Okay. Nu gør vi det her shit. Kom nu,
Hvad så på det for knap tid? Stille. Ikke! Hvad fanden foregår der? Nej, jeg kan ikke det. Hvad sker der? Min hånd er sveder så meget. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Shit, ikke kraft. Altså, hvem tror jeg? Ja. Okay. Fucking... Prøv at slå mig ihjel. Vi tager det nu. Nej, yes. First encounter with the spider scare you. The greatest dungeons can be funny when done right. Yes. Så var nej. Hvad? Jeg skriver engang yes, jeg skriver fucking nej. Scam. What the fuck? Ah! Bare det sis. The red button. That button is clearly blue. Ja, men den var jo rød jo. Så press den røde knap. Skal du gøre det? Det her, det skal være den røde eller? That button was clearly labeled blue. Pay attention. Han kalder mig bare dum. Han kender godt det, når kvinder, de bare kender en dum, men de aldrig selv går og løse opgaven. Men det er svært, fordi nogle gange så kræver det bare, at kvinden bare lukker røven. Hvor har vi ned der? It didn't say spider says. Kom nu shit. Nu gør vi det her. Jeg kommer så fucking gang til det her spil, men vi gør det nu. Der er helt lort. Nu. Hør du det? And? Rope chiller. How many leaves in the bamboo plant? Log in. Skal jeg bare logge ind, eller? It is heavily implied that you were impaled by spikes. Bambutræer. De har sgu ikke nogen blade, har de det? Nå, planten. Oh my god. Er det et bambustræ? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Log in. Ej, hvorfor kommer der også bare sådan en mur op af ingenting? Den spawner op af jorden. Hvordan er det videnskabeligt rigtigt? Plus. Hvorfor siger den bare nej? Watch me. Jeg må ikke svare det. Nu kigger vi igen. Hvordan sker det? Hvad? Okay, vi klarer den. Jeg ved ikke, hvordan vi klarer den, vi klarer den. Nu videre. Vi er snart færdige, tror jeg. Jeg kan næsten mærke, vi... Ow. Jeg kan næsten mærke, vi er færdige. Vi bliver lige kørt ned af en lastbil, der spawner ud af ingenting. Det er meningen.